Vi er ude og teste den nye Kammerhus Patron 120 mm HE Fragt T. Og som I kan se bagved os, så taler resultaterne for sig selv. Stilling nedkamp. Skud kommer. 3, 2, 1. Stærkt. Det er en 120 mm HE Fragt T, og den er bygget op i det, der hedder en bressant. Det vil sige, at den har en sprængningseffekt, når den rammer. Og så leverer den en masse energi, plus en masse små tungstenskugler. Den bruger man typisk mod mindre køretøjer, lette køretøjer, hvor den skal have en effekt på selve målet, og ikke bare skyde igennem.